Udgangspunktet lidt ind, drenge. Vi har ikke bolden. Jakob, lidt ind. Kom, kap. Udgangspunktet. Kom, Jakob. Kom, Jakob. Kom, Jakob. Kom, og væk igen. Og væk igen. Det igen. Kom. Jakob. Kom, Jakob. Ja. Godt, Jakob. Sid der fra starten af. Endnu højere op, Jakob. Det er super, du kommer. Tag ned. Tag ned. Rigtig godt, drenge! Vi skal gøre det færdigt. Gør det færdigt, kom! Kom bare lige spand, kom bare! Pres på boldholder, Kom, Jakob! Ja, op, klub. Kolle og Bendiksen, bare kom! Begge to, kom! Begge to! Få den slået! Kom, Bendiksen, klar på længden! Han kom ind i halvvejs i det der tilmelding. Hold på den, kom! Ret på den! Skal vi kom! Så er vejen for dig? Nej, det går fint. Det er jo... Nej, du må gerne blive stående der. Det er jo nærmest her sådan noget. Det er fint nok, det her. Håndholdt. Ja. I søndags til håndbold, der var der en forælder, der skulle tage video hele kampen. Og han kunne så ikke få stativet til at virke. I første halvleg og helt smager i armen, så han bare trykt på knappen, så han tager et billede og ikke andet. Kom! Du skal huske at trykke. Jeg var sagt også negativ. Ja. Fortsæt! Rino! Ikke længere, Valdemar, ikke længere! Kom frem, drenge! Godt på den! Omkring dig, Bendiksen. Rino, sæt på Bendiksen. Hold på den!
Kom, Nilla, 100%! 100%, kom! Kom op, Nilla! Kom, Laurits, bliv ved med at lægge pres på bolden, Laurits, så bliver det nemmere for de bagerste. Hånden er vild. Jeg vil gerne lige snakke om 100%!